Spanish question. Manual focus? Probably manual focus. Okay, lad os prøve at se. Og så må vi lige huske dansken her. Så jeg har sat en lille ting op her. Og ja, så håber vi det virker. Det ser ud som om det virker sådan fint nok indtil videre. Så lige her et lille billede.